velkommen til denne video. Og det bliver på en måde sådan et haul. Fordi at vi var i byen i dag, som jeg kan kalde det. Ja, vi blev forstyrret. Men ja, vi var i byen i dag, som sagt. Kan vi kalde jer det? Vise, hvad vi har købt. Jeg har aldrig købt flere ting, du skal ikke rigtig komme med den her video. Nej, men jeg er sådan... I får også et close-up af vores ting, ikke? Jeg starter med det her. Ja. Hvor er min bil? Før havde jeg sådan et her cover på. Ja, så I kan nok godt sådan regne ud, at Asta har købt et cover. Skal I sige, jeg starter, eller vil du? Ja, du godt. Jeg har købt det her cover. I kan lige få et close-up nu. Du kan I sådan lige se den. Den var sådan gennemsigtig her. Og der er ikke nogen bomber på. Så, ja. Fordi jeg er bare sådan super glad for, at det er sådan blå, sådan lille pink, sådan lidt hvidtagtigt. Altså det er sådan... Man kan kalde det lidt for nordlysagtigt. Det er sådan galakse noget. Og det er rigtig fint. Og det kostede en 50'er. Jo. Og det var det. Så ja, det var så mit, hvad jeg har lige købt. Og jeg har så også købt et cover, som jeg nok også skal regne ud. Og det er det her. Og jeg synes, det er rigtig flot. Altså, det er helt glat. Altså, det var sådan noget, der var sådan... Ja, der var sådan noget... Og I får også et close-up lige nu. Der står det er sådan, hvor der står One Direction, som altså, det er sådan se. firkantet. Det må jeg på. Sådan. Og så er der sådan et hjerte, og det er bare sådan helt normalt sort. Og hvid skrift. Og sådan, den er også sort ud i kanterne, og så bare lidt hvid. Det er ikke sådan... Men det er bare sådan... rigtig pænt og sådan noget. Og sådan, det kan jeg godt lide. Og det koster også 50 kroner. Så var der et close-up. Nu starter Karo med sin du har lige kommet med en ting. Skal jeg? Eller skal du? Så skal du starte? Jeg har lige startet. Nej, for du har en, så har jeg en. Så har du en, så har jeg en. Så vi blev lige afbrudt igen. Ja. Men nu er det så mig, der har en tråd, og så kommer Asta med en ting, og så kommer jeg med en ting. Ja, det er denne her. Grå i det, og er sådan, og så der står der sådan noget på engelsk. Der står sådan noget, sådan follow-agtigt her. Ja. Og så får et close-up lige nu. Ja, der var lidt close-up. Nu kommer jeg med en bluse. Kommer jeg med en bluse. Ja. Jeg står altså bare sådan lige op, og det er sådan en her bluse. Sådan. Og der står med sådan en slangeskin her. Og så sådan en slangeskin-agtig, sådan står sådan lidt af hvert, men sådan, og så taler 55. Og sådan, jeg ved ikke, hvis I kan fornemme det, vel? Men der er sådan en her. Sådan en op her. Sådan en åbning her, og de sådan skrå, og så sådan en åbning, og de, og sådan, jeg ved ikke, hvis I kan fornemme det, men sådan, så er det sådan noget. Det er Fierne Jensen også siger det. Nej, sådan en kort ærmer, ikke? Og sådan noget her mønsteragtigt. Ja. Og I vil få et close-up nu. Prøv at snakke. Ja, og sådan den er kort ud i ærmerne. Prøv at vente der, Master. Og så vend mig om. Og sådan, så er der sådan en åbning her. Og så må det have sådan en crop top indhold ud og sådan noget. Prøv at vente op igen. Her, og så her på ærmerne, så går den sådan, så skifter den mønster her. Sådan, så vender den lidt på siden af det. Og sådan, den er rigtig behagelig at på. Rigtig sød også. Og sådan, igen, tallet er 55. Sådan, jeg ved ikke helt. Der er mere at fortælle. Nej, men sådan, jeg er vildt glad for den og sådan noget, og jeg synes bare, den er så dejlig. Prøv at slå rundt efter sådan. Der skete ikke noget. Jo, og den kostede, sådan, i starten kostede den 150. Nej. Jo. Det kunne jeg se på dit mærke, altså det. Jeg har mærket her. Nej. Jo, 150. Og så var den sat ned til 75. 75? Ja, 75. Sådan, det var et rigtig godt tilbud, så jeg tog det. Og jeg synes bare, den er så dejlig her på. Den er bare så dejlig her på, så jeg har den bare sådan lidt på. Selvfølgelig så købte jeg også den bluse.
Og sådan slangeskin kan man virkelig godt mærke, når det er bare sådan dejligt her på. Ja, det er ikke sådan rigtig slangeskin, det er bare sådan noget. Men Sådan noget stof. skal vi give close? Jeg Skal vi lave close? Jeg har lige set close-up af Astas, men altså... Skal vi tage en med dig også? Nej, det behøver vi ikke. Den er bare rigtig fin og rigtig sød, og den kan jeg rigtig godt lide. Og den passer rigtig godt til de bukser, jeg har på i dag. Det gør de også med de her, jeg har på. Her er sådan, det er lidt... Og så købte jeg en ekstra ting, fordi det var min mor, der var med ude. Jeg købte sådan en her jakke. Og der er sådan en dimmer på. Men det kan man bare tage af. kan pakke den ind. Ja. Det kan man bare lige tage af. Sådan lige af. Okay, sådan her. Så er man bare læst. Så kan man pakke sin jakke ned i den. Lige gå med den, ikke? Sådan i hånden. Skal vi prøve at pakke den? Eller... Jeg prøver at pakke den ind. Se hvor godt det går. Okay, jeg tror, man skal sådan. Og sådan, det er sådan en sommeragtig, sådan, så den er sådan lidt tynd i den-agtig. Ja, det er sådan lidt regnende. Jeg tror, det går ret dårligt det her, men... Ja. Og jeg elsker bare min hår, længden på det, og sådan det her. Okay, jeg kan ikke finde at pakke den ind. Men I kan lige få et close-up på den, og det kommer nu. Og sådan noget der mønster kan man kalde sådan lidt, den er lidt bulet i det. Den er sådan lidt stor, men ja, så kan jeg også bruge den til næste år måske. Også lidt lang i det sådan noget. Men så kan jeg bare bruge den til næste år. Og hvad koster den? Jo, den startede med at koste 400, men så var den sat ned til 200. Ja. Så det er bare super godt. Og så har jeg bare min trøje herinde. Fordi man skal ligesom have et eller andet lidt tynd. Og ja, det var det. Hun er rigtig glad for den. Yes. Det var det. Lidt close-up der. Og det var desværre det hele. Men tak fordi I så med. I må sådan godt skrive noget i kommen. ikke så meget. Nej, men I må godt skrive noget i kommen, hvis der er noget, I synes, vi skal lave. Eller noget. Vi sagde også, at vi vil lave vores julegavehål og et byhål. Men det er fordi, at vi købte for vores julegavepenge. Og så venter vi lige, til vi har brugt alle vores penge op. Ja. Og så ser I, hvad vi sådan har brugt for alle vores penge. Ikke? Ja. Det vil sige, at det er sådan lidt mere bedre. Men tak fordi I så med. I må godt give en tommel. Ja, en tommel op. Ikke en tommel. Det siger du, det hedder. En tommel op. Lige meget. En tommel op. Ja. Tak fordi I så med. Og vi ses næste gang.